Denne video til emnet kommunikation og medier vil fokusere på, hvordan et websites design er bygget op, og lidt mere i dybden på, hvilken betydning funktionalitet og æstetik har for et websites design. Læringsmålet for videoen er, at I skal vide, hvad funktionalitet og æstetik er, og hvilken betydning begreberne har for en hjemmesides design. Et websites design har en stor betydning for, hvordan afsenderen af websitets budskab og hensigt bliver formidlet til modtageren. Det vil altså sige, hvordan det indhold, websitet rummer, kan blive formidlet til den rigtige modtager, altså den, man gerne vil i kontakt med. Et godt webdesign sørger for, at brugeren nemt kan finde rundt og finde den information, de skal, samt at websitets form tiltaler brugeren, så de har lyst til at være på det. Et godt webdesign er derfor lig med funktionalitet og æstetik. Alle websider indeholder både en del funktionalitet og en del æstetik. Lad os gå ind i begreberne. Funktionalitet og æstetik handler som sagt om, hvordan et websites design er bygget, eller i det hele taget, hvordan design er bygget. Alt design rummer nemlig funktionalitet og æstetik. Funktionaliteten er den måde, hvordan brugeren på en fornuftig måde kan finde rundt i det tilfælde på et website. Det handler om, at man som bruger nemt skal kunne finde den information og det, man gerne vil have ud af websitet. Æstetikken derimod taler til vores visuelle sans. Det handler om, hvordan et website ser ud, og det er noget, vi gerne vil synes er smukt eller lækkert, og som gør, at vi har lyst til at fortsætte med at være på siden. Som allerede sagt, så rummer alle hjemmesider en del funktionalitet og en del æstetik. Men hvordan de to begreber er vægtet, vil være forskelligt fra website til website. Vi tager et eksempel på både en funktionel hjemmeside og en æstetisk. Herinde på Københavns Kommunes hjemmeside. Det er en hjemmeside, som bærer stor præg af funktionalitet. Det er nemlig sådan, at en hjemmeside, som kommunerne har, skal være en, hvor borgeren, som her brugeren, nemt kan finde rundt. Det betyder, at der er bygget bjælker op her i toppen, som henvender sig til forskellige ting. Erhverv, om kommunen, hvordan man kan bruge byen, samt borger. Her er vi inde under borgerens del. Der er de underemner, som en borger nemt skal kunne finde inden for emnet, nemlig uddannelse, eller pasning og skole, sundhed og sygdom, samt personlige forhold. Der kan man læse om det og finde informationer. Derudover har Københavns Kommune også valgt at have nogle af de mere nutidige eller brugte emner med en blok midt i midten, nemlig for eksempel metrobyggepladser, som er en rigtig stor del for alle dem, som er naboer til det. Eller hvordan man håndterer sin affald. Eller hvis man skal flytte og skifte læge. Det vil sige, at det er nemt at finde rundt på. Det er nemt at finde ud af noget omkring, hvis jeg er nabo til en byggeplads. Men æstetikken vejer måske ikke helt lige så højt. Så lad os tage et kig på en æstetisk hjemmeside. Her er jeg inde på den blog eller webshop, som hedder Preserve. Den rummer alle mulige ting, og det er ikke helt let at finde ud af, hvad den egentlig gerne vil. Det vil nemlig gerne både fortælle os, hvordan vi for eksempel kan lave en lækker pizza med en opskrift. Men den vil også godt sælge os smykker og accessories. Altså er funktionaliteten måske ikke helt i top. Men derimod bærer hele hjemmesiden præg af et farvetema, en grafisk opbygning og nogle billeder, som har en sammenhæng og som taler til vores visuelle sans, vores æstetiske sans. Æstetikken bygger nemlig rigtig meget på det her med, hvordan en hjemmeside grafisk er bygget op, og hvilke nogle farver og hvordan billederne er brugt i formidlingen af indhold.
Så for at lave et kort oprids af, hvad man skal kigge efter, når man skal analysere en hjemmeside for at se, om dens design bygger på funktionalitet og æstetik, og hvordan de to dele er brugt, så skal man ved funktionalitet se efter, om den viden, som websitet rummer, er nemt tilgængeligt, om det f.eks. er inddelt i meningsfulde kolonner, som det er på Københavns Kommunes hjemmeside. Når man kigger på det efter det æstetiske, kigger man efter farver, billeder, grafisk opbygning, hvordan de forskellige dele på en hjemmeside er bygget op. Det var alt for denne video. Jeg håber, I har fået noget af den og opnået læringsmålet, og er nu blevet lidt mere klar på, hvad funktionalitet og æstetik er, og hvordan de to begreber skal bruges i forbindelse med en hjemmesides design.